Jeg vil gennemgå noget om alkoholers opbygning og navngivning. Alkoholers opbygning. Alkoholer indeholder den funktionelle gruppe OH, og den kaldes hydroxid. Der kan kun sidde én hydroxygruppe på hvert carbonatom. Og et eksempel kommer her. Her kan vi se en forbindelse med en carbonkæde med fire carbonatomer, og på nummer to her sidder der en hydroxygruppe. Denne her forbindelse er altså en alkohol, fordi den indeholder hydroxid. Hydroxygruppen er som nævnt der. Alkoholers navngivning. Når man skal navngive alkoholer, så skal man starte med at finde den længste carbonkæde med hydroxygruppen eller hydroxygrupperne på. I det her eksempel, der er herude til højre, der har jeg fire carbonatomer i min længste kæde, hvorpå hydroxygruppen sidder. Så skal jeg nummerere kæden, så hydroxygruppen eller grupperne får lavest muligt nummer. Jeg kan vælge at tælle fra venstre eller fra højre. I det her tilfælde skal jeg tælle fra højre, fordi så får hydroxygruppen lavest muligt nummer. Det betyder, at vi har nummer 1, 2, 3 og 4, som vist på figuren. Det tredje, jeg skal gøre, det er at navngive kæden med alkannavnet, placering af hydroxygrupperne, talforstavelse og endelsen OL. For det her molekyles vedkommende vil det hedde butan-2-ol, og det gør det, fordi jeg har fire carbonatomer i kæden, deraf navnet butan. På nummer 2 sidder der en alkoholgruppe, så jeg har nummer 2. Og da der kun er én, skal jeg ikke have nogen talforstavelse foran mit ol, så derfor hedder den butan-2-ol. Nu er jeg faktisk færdig med at navngive kæden med hydroxygruppe. Og det sidste, jeg skal gøre som punkt 4, det er, at jeg skal have navngivet sidegrupperne. Og det er på fuldstændig samme måde som for carbonhydrider, det vil sige, at de skal foran navnet. Og det betyder jo så, at min forbindelse ender med at hedde 3-metyl-butan-2-ol, fordi jeg på carbon nummer 3 har en metylgruppe siddende som sidekæde. Jeg vil nu prøve at give nogle flere eksempler på navngivning af alkoholer. Den første forbindelse her, der har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carbonatomer i den længste kæde. På nummer 3 og 4 sidder der hydroxygrupper, og på nummer 5 sidder der metyl. Den vil altså få navnet 5-metyl, oktan 3,4-diol. Den næste forbindelse her, der har jeg 1, 2, 3, 4 carbonatomer i kæden. Jeg har også en dobbeltbinding her siddende ved nummer 2. Så den hedder but-2-1, og alkoholgruppen sidder også ved carbon nummer 2, så 2-ol. But-2-1, 2-ol. Den sidste, der har jeg en cyklopentan, og der sidder hydroxygruppen på. Og der vil man jo altid vælge at sige, at der hvor hydroxygruppen sidder, det kalder vi nummer 1. Og det vil sige, at den bare kommer til at hedde cyklopentanol. Vi behøver altså ikke fortælle placeringen af hydroxygruppen her i en cyklisk forbindelse. Det skal man naturligvis, hvis der sidder mere end en. Alkoholer, de kan deles op i det, man kalder primære, sekundære og tertiære alkoholer. Og det gør man, fordi deres kemiske egenskaber faktisk er forskellige, afhængig af, om vi har en primær, sekundær eller tertiær alkohol. En primær alkohol, det er en alkohol, hvor hydroxygruppen sidder herude på et endestillet carbonatom. Det har vi her i butan-1-ol, der sidder hydroxygruppen ude i enden af kæden. Alkoholen den er sekundær, hvis hydroxygruppen sidder på et carbonatom inde i kæden. I det her tilfælde har jeg butan-2-ol. Hydroxygruppen sidder på carbon nummer 2, som er en del af det, der er inde i selve kæden. Den er sekundær. En tertiær alkohol det er, hvis jeg har min hydroxygruppe her siddende på et forgreningspunkt, altså hvor carbonatomet indgår ved en forgrening. Og det har jeg her. Her sidder mit carbonatom ved en forgrening. Det er altså en tertiær alkohol. Denne her hedder 2-metyl-butan-2-ol. Og det var, hvad jeg ville sige om alkoholers opbygning, navngivning.